Det er en video om stofbestemmelse. Og hvad er stofbestemmelse? Ja, det er, når man måler bølgelængden for et lys, som et stof har produceret, hvor man derefter sammenligner med kendt data, hvor man så kan udregne på den procentvise afvigelse. Og det er det, vi skal i det her forsøg. Det, man bruger til at udregne den procentvise afvigelse, det skal man, hvor man har bølgelængden. Og for at få bølgelængden, så har vi den ligning, man kan se her i midten, hvor det er d, som er vores gitterkonstant, ganget med sinus til vinklen, hvilket er vores afbøjningsvinkel, og det er så i lige med lambda. Og hvad er det gitter, vi bruger? Jamen det gitter, vi bruger, det er, at et hver gitter har en bestemt gitterkonstant, og som i det her tilfælde er på 1/600, hvilket betyder, at der er en afstand på 1/600 del af en millimeter imellem de her streger, som giver os mulighed for med konstanten og vores ordenspletter at kunne udregne afbøjningsvinklen og derfra udregne lambda, som er jo vores bølgelængde. Så alt efter hvilken farvet laser vi har brugt, så giver det os forskellige længder ud fra 0. orden. Det giver os i sidste ende en mulighed for at se ud fra brints farvespektrum, om vores indsamlede data lever op til, at det er en brintlampe, vi har at gøre med. Her kan man se vores opstilling. Vi har heroppe en lampe og vores gitter hernede, som har en afstand på 74 cm. Her kan vi se ud af, hvor de første ordenspletter vil komme ud fra vores 0. orden, som er lige her under lampen. Vi har her en lineal opstillet, så vi kan finde den mængde af centimeter, der er ud til de første ordenspletter, som er det, vi skal regne ud. Hernede ved gitteret, der kan vi så også se den vinkel, vi skal regne ud, altså den her afbøjningsvinkel, ud til første ordensplet. Det vi skal finde først, det er den her afbøjningsvinkel, og det er ligesom ud til første ordensplet. Og det vi bruger, det er den her vinkel, der hedder v i lige med tangens i minus første, med vores målte centimeter ud til første ordensplet, over afstanden fra gitteret til vores lampe. Og det har så givet os et resultat på 15,30 grader i vores afbøjningsvinkel. Og det eksempel, jeg simpelthen har brugt, det er ud fra den blå. Så det er det eksempel, vi vil arbejde med her. Andet skridt, det er simpelthen at finde den her gitterkonstant. Og vi ved jo, at gitterkonstanten den er på 1/600, men vi skal ligesom finde det her i nanometer. Først så gør vi det, at vi ligesom dividerer den her ene med de 600, hvilket giver os et resultat på 0,0016666667 mm. Da vi så skal have det i nanometer, så ganger vi det med 1 million, hvilket så har givet os et resultat på 1666,666667, hvilket så er vores gitterkonstant. Det tredje skridt i det her forsøg er så, at vi skal finde bølgelængden. Det gør vi så ved at tage vores gitterkonstant, og så tager vi, og den ganger vi simpelthen med sinus til vores afbøjningsvinkel, hvor vi så derefter får i nanometer, hvad vores bølgelængde er i lambda. Så den ligning kan vi ligesom se her, hvor vi så har fået et resultat på 439,788 nanometer, som jo så er vores lambda og vores bølgelængde. Fjerde skridt i det her forsøg, det er, at vi skal, for at kunne se, om vores data lever op til, at det er en brintlampe, så skal vi finde en procentvis afvigelse for allerede kendt data. Så det vi gør, det er, at vi tager den her ligning her, hvor vi siger målværdi minus tabelværdien. Tabelværdien, det er så det, vi har fundet på nettet, som vi kan se i skemaet her nedenunder, over tabelværdien, hvor vi så ganger med 100. Vi kan så se her i skemaet nedenunder, at der er ud fra den blå farve en bølgelængde på 434,1, og det er så det, vi skal regne den procentvise afvigelse for nu. Vi kan så se her, at vi har indsat vores data i ligningen, hvor vi så har fået en afvigelse på 1,31%. I skemaet her nedenfor kan vi se, hvor stor en procentvis afvigelse vi har for de andre farver, hvor vi så har en rød, og vi har en blå, vi har en turkis, og vi har en lilla. Så her kan vi så se, at det er ikke den største procentvis afvigelse, og derfor kan vi godt konkludere, at i forhold til vores data, så kan det godt leve op til, at det er en brintlampe, vi har haft at gøre med. Og på den måde har vi så bestemt stoffet ud fra vores farvespektrum.